Jeg hedder Claus. Jeg er en af de tre skrivetalenter, der skal læse op til Jacob Hansens Litteraturfestival. Jeg holder utrolig meget af bøger. Jeg synes, at man kan få nogle oplevelser i litteraturen, som man ikke får nogen andre steder. Det er en særlig slags fællesskab, der opstår, når man mødes omkring litteratur. Jeg har skrevet på et manuskript til en roman, og jeg føler mig enormt privilegeret over at kunne få lov til at læse et af kapitlerne herfra op foran et publikum. Jeg glæder mig meget til at se publikums reaktion på mine ord. Og så glæder jeg mig rigtig meget til forud for festivalen og arbejde med min tekst og min skrivestil sammen med Dennis Gade Kofod og de to andre skrivetalenter. Jeg håber, vi ses den 20. september.